klart, at din hver stævnearrangør drømmer, der bliver sat en rekord i deres løb. Og jeg vil da også gøre mit bedste, men om det bliver en nordisk rekord, det tør jeg ikke spå. Der er en anden dansker, Lars Bøge, med. Han skal også til EM. Er det vigtigst for dig at slå ham? Det er vigtigst for mig at vinde i dag, om han hedder Lars Bøge eller han hedder Jens Østengaard. Det er sådan set underordnet for mig. Der er EM om 3 uger. Du skal løbe 1500 meter. Hvad kan du være god for dernede? Altså, jeg havde en rimelig lang træningspause grundet en skade i foråret, og det har i hvert fald fået indflydelse på den måde, at jeg ikke kan gøre mig forhåbninger om at komme helt til tops. Men jeg håber stadig at slutte blandt de 6 bedste. Men er spurten til det, Mogens, på nuværende tidspunkt? På nuværende tidspunkt er den ikke, men om en måneds tid skulle den være der. 5000 meter, det var din plan at løbe det i år og nå til tops der, fordi du har sagt, at du ikke er hurtig nok på de 1500. Hvad bliver det til med den 5000 meter? Planen er, at jeg i løbet af 91 vil forsøge med nogle enkelte 5000 meter løb, og så derefter vurdere, om jeg vil satse på det eller 1500 meter til VM. Ja, aftenens hovedbegivenhed er 1500 meter løbet. Og det er et attentatforsøg på den danske rekord måske. Den er 3:35:32, indeshaves af Mogens Guldberg, løberen med nummer 146. En af dem, han kan blive udfordret af, det er nummer 67, Steven Ole Marai fra Kenya. En af de nyere kenyanske løbere, eller en af dem, der har været længere om at slå igennem. Han er faktisk 800 meter specialist. Hej. Og her er vi efter 300 meter. Det er haren Michael Mitchell fra USA, der fører feltet an. Og så i tredje position med det lyse hår og de lange ben har vi Mogens Guldberg. Og lige i ryggen på ham, altså Lars Bøge fra Aarhus 1900. Og på anden pladsen er det løberen med nummer 8, Peter Wirtz, en rutineret herre fra Schweiz, som for efterhånden en del år siden har løbet 3:35. Og den førende løber er jo haren Michael Mitchell fra USA, som skulle have taget dem rundt på 1200 meter i 2:52, men det ser nu ikke ud til, at det lykkes. Det ser ud til Mogens Guldberg gå frem og forsøge at angribe. Nu lader han sig falde lidt ned i feltet, og han ved garanteret 100%, hvor han har Lars Bøge. Mogens har løbet mange konkurrencer den sidste måned, og er nok en lille smule konkurrencetræt, så det er en stor udfordring for ham i dag at se, om han kan slå Lars Bøge. Men her ser vi altså haren i spidsen. Det er Steven Ole Marai, og så er det Mogens Guldberg. Og så ligger i de næste positioner, jeg tror det er kenianeren Hussein, og så er det schweizeren Wirtz, og derefter i 5/6. position Lars Bøge. Og Mogens Guldberg ligger på det helt rigtige sted, yderst i bane 1, hvor han kan angribe. Hvis der er nogen, der går ud og angriber ham, så kan han nå at smutte udenom, mens Lars Bøge var presset inden. Og Lars Bøge holder helt op med at løbe nu. Kampen står mellem Marai, Guldberg, Hussein, Wirtz. Og nu skal Mogens passe på, at han ikke bliver lukket ind, men se, han ligger igen helt rigtigt. Og selvom han bliver angrebet udefra, kan han stadigvæk komme igennem. Nu bruger han albuerne. Rykker han. Bruger albuerne lidt, men det er den rigtige måde at løbe internationalt 1500 meter løb på. Og der går han, Mogens Guldberg. Flot rykket her foran Hussein og så med Ole Marai. Og i klar i mål i 3:42:12. Ikke nogen imponerende tid, Allan, men til gengæld flot løbet. Man må sige, Mogens Guldberg har virkelig det taktiske overblik. Og det er det her taktiske overblik, han virkelig får brug for, når han skal til Europamesterskaberne og løbe, for det er den måde, der bliver løbet på. 3:42, det bliver alle heatene næsten vundet på. Og så med sådan en kanonspurt, det lover godt.